den nat går jeg aldrig i land i Singapore igen. Jamen, hvordan slap du væk fra dem? Nu har du kaffe varm, Ole. Jamen goddag, John. Hvad kan vi gøre for dig? Jeg foreslår, at vi ændrer skibets trip. Jamen det lyder da som en udmærket idé. Anders, smutter du lige i maskinen og fortæller dem det. Det er modtaget. Goddag. Goddag. Kaptajnen vil gerne have, at du retter lidt op på trimmet. Ja, det vil han vel gerne. Så gør jeg det. Okay. Prøv lige at tage hans massageolie med op. Den glemte han hernede i går. Hvad? Hvad fuck? Så er jeg tilbage, kaptajn. Det var godt, Anders. Hvad, har du set hende, den nye maskinist? Ja, hun er godt nok sød. Ja, hun er vist 13, så det er jo lige noget for dig. Den, 13. Nå, den er sgu gal igen, Anders. Nu skal vi lige have noget ballastvand fra styrbord til bagbord. Kan du ikke lige rende i maskinen og fortælle dem det? Jo, selvfølgelig, kaptajn. Hej igen. Hej. Kaptajnen siger gerne, at du pumper ballastvand fra styrbordtank til bagbord. Ja, det gør han vel. Det gjorde han også med mig i går. Fej. Fuck, det er hårdt at rappe de her trapper. Nej, der er et eller andet ruskende galt. Maskinen er våd af mine trusser. Fy for helvede, det var det. North America. Buffalo Soldier. Det er min shawarma bliver fucked up, når han ruller så meget med det skib. Det ruller mere end da jeg knæppede hende maskinisten i går. Wallah, jeg ville sgu være blevet i Nordvest i min fætters pizzeria. Fuck, man, det var ikke det, der skulle ske det her, jo. Nej, vi skulle nok have lyttet noget bedre til Claus Tørsø. Jeg savner fandme Claus lige nu. Gør jeg også. Han har gjort mange gode ting ved mig. Farvel, kaptajn. Farvel, Anders. Hold om mig en sidste gang. Dette er en meget sørgelig historie om en mand med navn Skipper Flint, som blev skibsforlis ude med skibet sang ude for Mønsklint. Der kom en kæmpe meteor og slog af skibet til det brænde.